vise jer, hvordan min elevator virker. For at starte den, går man herind. Drejer man så og trykker på knappen. Okay, så for at komme oven på den der klokke, så skal man faktisk også op af den her trappe her. Jeg skal passe på, fordi lige før der var der faktisk oversvømmelse der, men det har jeg stoppet igen. Fordi jeg har en spand vand. Jeg tror lige, jeg sætter den væk, den spand vejen. Og jeg står lidt tættere på, fordi jeg håber ikke, I kommer til at smide den mål på gelinderen. Jeg prøver lige at samle den op. Giver den lige. Nu smider jeg den simpelthen. Okay. Jeg må gerne flyve den her gang, fordi jeg var jo deroppe, men det gør jeg ikke, fordi at det er meningen, at man kan jo ikke flyve i virkeligheden, så gør det noget smart. Nu er vi selve oven på elevatoren.